Hej og velkommen til endnu et afsnit af Danske Guitarister. Mit navn er Martin Kleier, og i dag i den grå sofa har jeg besøg af David Kampmann. Det har du, og det har jeg glædet mig helt vildt til. Og tak fordi jeg måtte komme. Jamen, jeg tror jeg har glædet mig mindst lige så meget, ja, og vil i denne forbindelse gerne sige tak, fordi at du ville komme. Jeg kan fortælle, at nu bliver jeg kørt herover, heldigvis, af min gode ven Andreas. Ja. Og det er jo i dag, kan vi måske sige til dem, der ikke ser videoen, lige i dag. Det er der selvfølgelig ikke nogen, der gør. Men det er i hvert fald storm, og ja, vi kom lige med ned og næppe over broen. Vi sneer os over, ja, og vi er her, og det er skide godt. Ja. Alt er godt. Ja. Det bliver spændende. Det bliver spændende at komme hjem. Ja, det skal vi nok. Måske. Det ordner vi. Det finder vi. Ellers så må vi, det må vi løse. Ja, det finder vi. Fedt. Cool. Ja. Jamen, vi åbner som så vanligt med spørgsmålet, der lyder. Hvorfor begyndte du at spille guitar? Ja, det er et super dejligt spørgsmål. Jeg er først og fremmest ud af en familie, hvor der er rigtig mange, der spiller musik. Ja. Min mor underviste i klaver. Min onkler spiller musik og spillede. Min morfar var komponist og pianist, så jeg har ligesom altid haft rigtig meget musik derhjemme. Og da jeg blev 6 år, der fik jeg et eller andet med Louis Armstrong. Okay. Og så fik jeg en trompet, som det velstimulerede barn, jeg var. Og så begyndte jeg at lære noder og spille trompet og spille duetter med min mor. Og kornet og flygelhorn. Og det var sådan set meget fint og sjovt, og det varede i 3 år, indtil jeg en dag, hvor jeg var lige før jeg blev 9 år, der så jeg et eller andet med Jimi Hendrix i fjernsynet. Og ja, nu er det jo ikke, jeg er jo alle dine gæster nævner jo Jimi Hendrix, ja, og vi har ham her. Han hænger der, ja. Og jeg har, som så mange andre guitarister, et helt særligt forhold til ham. Men det, der skete for mig den dag, det var simpelthen, at jeg forelskede mig akut i den elektriske guitar. Ja. Og det var det eneste, jeg ville have. Så på min 9-års fødselsdag, jeg havde set, at man kunne få sådan en, der var noget, der hed Rønberg legetøj, der hvor vi boede. Og de havde sådan en rød Stratocaster-agtig legetøjsgitar. Ja. Med du ved, whammy bar, og der var knapper, man kunne dreje på. Det var selvfølgelig ikke en rigtig guitar. Nej, nej. Men den måtte jeg have. Ja. Og jeg sagde til mine forældre, at den ville jeg have. Og det var det eneste, jeg ville have. For jeg havde set det her. Jeg kan ikke huske, hvad det var for et klip. Men han spillede guitar, og jeg kunne se det her menneske, som havde gitaren som sådan en forlængelse af sin egen krop. Mm. Og bare var fuldstændig fri til at udtrykke sig, som han jo var. Så jeg ventede i spænding på at få den her røde, strat-agtige guitar. Ja. Og fik i stedet for, fordi mine forældre var fornuftige mennesker, så fik jeg en spansk guitar, ja, som jeg var voldsomt skuffet over at få. Ja. Voldsomt skuffet. Ja. For den havde jo ikke, der var jo ikke den der, og der var ikke knapper og ting og sager. Men det var faktisk en rigtig god guitar, en Oscar Teller, tysk klassisk guitar. Mm-hmm. Og jeg måtte så bide min skuffelse i mig og tage det her hæfte, som de også havde købt til mig, som hedder Spil bare løs 1, hvor der var, du ved, Rabanden Rasmus fra Ringenesson. Og så skulle man vente lidt til mig, fordi man skulle lige nå at skifte til den. Ja, og jeg var syg. Jeg sad oppe i min seng, kan jeg huske, så jeg ikke måske været alvorlig syg, men sådan lidt pjekkesyg måske, eller halvsyg, ikke? Guitarsyg. Guitarsyg. Så jeg sad med min nye Oscar Teller, som jeg sådan her, ikke? Ja. Og så begyndte jeg at lære de der akkorder der. Fordi sådan nogen var der jo også, når man skulle skifte, så stod der, hvor man skulle sætte fingrene og det der. Så det startede jeg bare på. Ja. Og det gik så slag i slag, og jeg fandt ud af, at selvom det var en virkelig kedelig spansk guitar, så kunne den jo også godt klinge på en måde, som jeg ligesom også hurtigt forelskede mig i. Altså det der med, at strengene ligesom siger, altså jeg fandt ud af, at i stedet for at tage en G, det var sådan den allernemmeste G, ikke? Grundtone, terts grundtone, så fandt jeg ud af, at hvis jeg gjorde sådan her, så fik jeg en anden G. Mm. Det var stadigvæk en G, men det var ligesom, jeg synes, den var meget bedre. Ja. Og så kunne jeg bare sidde, du ved, hvordan jeg nu har spillet, men jeg sad bare ligesom og nød klangen af de der akkorder, og nød klangen af strengene, og jeg fandt ud af, at hvis jeg... Jeg synes, det lød super fedt, hvis jeg spillede hernede. Ja. Og alt det der, man ligesom... Jeg sad simpelthen og fandt ud af, hvad den kunne. Ja. Og blev bedre og bedre til at spille, og fik også nogle timer, sådan, så jeg kunne komme lidt videre. Jeg gik hos en skøn guitarist og et dejligt menneske, som hedder Peter Bjørn Rasmussen, som spillede i et funk big band, der hedder Crew. I dag spiller han sådan noget Django Reinhardt, så han hjalp mig på vej. Ja. Og så spillede jeg jo bare, ja, kan man sige, og var
stor dreng og teenager, og blev mere og mere bit af det. Og fik en Roland Cube 20, ja, og en Boss Distortion, den, ja, orange, ja. DS1, tror jeg, den hedder. Ja, det er godt. Og havde købt en sort Gibson Les Paul, nu fast, en sort Gibson Les Paul Custom med tre pickup. Ja. Det var min første elektriske guitar. Ej, ikke min første. Min anden elektriske guitar. Min første var sådan en Hondo Strat-kopi. Mm. Den var lidt kedelig. Den gider vi ikke at snakke så meget om. Nej. Den her sorte Gibson Les Paul Custom, der var en, der med lim eller et eller andet havde skrevet sit navn Noel, altså Noel, herop. Så derfor var den rigtig, rigtig billig. Ja. Så jeg kan ikke huske, hvad vi gav for den, men vi fik den billigt. Og faktisk, Kasper Dybdal har den guitar den dag i dag, har vi fundet ud af. Sjovt. Sindssygt sjovt, ja. Og jeg er pisseglad for den. Så det er bare, den eksisterer stadigvæk, og har endda været, altså han kunne have haft den med herinde i princippet. Ikke? Ja. Nå, jeg gjorde så det, at jeg tog min Roland Cube 20 og min Crybaby Wow Wow, som jeg også havde fået, og min Distortion pedal og min Les Paul, og så satte jeg Pink Floyd på, eller Hendrix Electric Ladyland, jeg havde en lille pladespiller op på mit værelse. Eller Dire Straits, eller Clapton, eller Bob Marley, eller hvad jeg nu synes var fedt. Og så spillede jeg bare til det. Ja. Fuld galosje, ja, op på mit værelse. Ja. Naboen, ikke inde ved siden af, men naboen to huse væk, kom op. Vi var gode venner med dem, og han kom op en dag og sagde, nå, det var nok The Wall i går. Ja. Og det var jo sådan, jeg lærte at spille, når jeg ikke kunne komme videre i min undervisning. Altså Peter Bjørn var sådan lidt jazzet, og det arbejdede lidt med, men det fængede ikke rigtigt. Men det, jeg hørte på de der plader, det fængede. Ja. Ikke også? Og så bøndede jeg jo bare op for fanden. Ja. Og så spillede jeg op på mit værelse og fandt ud af det, som alle guitarister finder ud af. Altså. Og så går det jo egentlig bare derfra. Ja. Det er jo stadigvæk i mangt og meget the backbone. Ikke? Jo, så fandt jeg ud af, hvordan han spiller. Så må vi lige have vibe på. Ja. Og så den der. Lige nok. Og så videre, og så videre, og så videre. Og jeg spiller det stadigvæk den dag i dag. Ja. Fordi jeg elsker det, og jeg elsker bare at spille det. Ja. Fordi det bare er, det bare er dejligt. Ja. Og bare få lov til at sige. Og ligesom, så den forelskelse er der stadigvæk. Ja, fedt. Nå. Min mor fik så en svensk kæreste, som spillede cello. Min mor og far er blevet skilt, og hun fik den her svenske kæreste på et tidspunkt. Og han kendte en fyr, der kender, eller kendte Claes Yngström, ja, som jeg også havde set i fjernsynet. Og det var ligesom åbenbaring nummer to, fordi det der med Hendrix var jeg jo stadigvæk i fuld gang med, men jeg havde også den opfattelse, at meget af det, der foregik på hans plader på Electric Ladyland og IO Experience, det var nok jo bare noget, han havde lavet i studiet. Mm-hmm. Men så jeg Sky High i fjernsynet på en eller anden svensk kanal, og så kunne jeg jo høre Claes, han stod jo og lavede de der ting. Ja. Og så var jeg lamslået igen. Altså, okay, han lavede jo det hele. Han spillede Third Stone from the Sun, ja, for eksempel, og lød fuldstændig som pladen. Ja. Slået i gulvet. Men det gik så simpelthen så fantastisk, at jeg fik lov til at tage til Göteborg, da jeg var 12 år eller sådan noget. Der tog jeg toget til Göteborg med min Les Paul, som jeg øvrigt var blevet træt af, fordi det var jo ikke en Strat. Jeg var en Strat, ja, ligesom Hendrix, ja, ja, og Gilmore. Det er så en anden historie. Tog toget op til Göteborg, en tur, som jeg husker, som var, altså, den tog evigheder, simpelthen. Ikke? Kom så op til Claes, som viste sig at være et fantastisk menneske, altså, og satte mig ned med ham, og han viste mig nogle ting, som jeg ikke. Der var ikke nogen andre, der havde vist mig det før. Altså blandt andet sådan noget med, at nå jo, men hvis du. Først sagde han, så satte jeg mig ned, så sagde han, lige der! På svensk. Lige der, sagde han så. Og jeg tænkte, nå, det betyder nok spil, ikke? Så spillede jeg der, hvor jeg var. Altså dengang spillede jeg måske vel. Jeg brugte rigtig mange hammer oven, så ikke? Jeg havde ikke så god koordination. Okay, sagde han, fint nok. Og så sagde han, jamen, så prøv at se her, for eksempel, hvis du nu tager A, så kan du sige den der ting, ikke? Og det kan du også gøre med D, men så kan du også sige åbenbaring igen. Ja. Okay, så prøv at tage en E-dur-akkord. Så sagde han, tog jeg en E-dur-akkord? Så sagde han, ja, men du kan også tage en E-dur-akkord sådan her. Yes. Og der lagde han simpelthen fuldstændig uden at vide det grundstenen til en af de ting, jeg synes er super
fantastisk ved at spille guitar. Det der med, at du kan tage en akkord. Og vende den om. Mm. Og i det her tilfælde, der har han jo, der havde han vendt den om, så han havde den tone, man plejer at have her. Gis, den havde han lagt ned tertsen i bassen. Det giver en helt anden følelse. Ja, det giver en helt anden klang. Ja. Og så viste han mig egentlig ikke så meget mere. Men da jeg så kom hjem, så fandt jeg ud af, at jo, men den kunne man jo også. Ho! Hendrix. Ja, der var noget, man havde hørt før der. Okay, shit, så når Hendrix spiller Hey Joe. Og så videre så. Lige præcis. Kæmpe åbenbaring. Ja. Tertsen i bassen. Ja. Klaas Yngström. Ja. Jeg elsker dig. Altså, og det gør jeg. Jeg elsker ham den dag. Jeg synes, han er Skandinaviens finest. Altså, cool. Så det var en stor ting. Selvom han egentlig ikke viste mig så meget, så viste han mig nogle ting, som bare fik skudt mig af i den retning, som jeg har. Jeg bruger det stadigvæk. Jeg bruger det den dag i dag. Hvis jeg skal spille et eller andet, så finder jeg ud af, jamen, okay, A. Jamen. Eller sågar. Mm-hmm. Og jeg elsker det. Og det er en af de ting, som jeg, for at foregribe begivenhedernes gang lidt, som jeg måske tænker, at jeg ved godt, der er rigtig mange, der gør det, og de der Hendrix-ting er jo blevet sådan et vokabularum, som alle guitarister mere eller mindre benytter sig af. Ja. Men jeg læner mig tungt op af det, og jeg elsker det. Og man kan jo også gøre det med mol-akkorder. Mm-hmm. Og så bliver det noget helt andet. Sådan der, ikke? Mm. Så det bruger jeg stadigvæk, og det har formet mange ting for mig. Så er jeg ligesom i gang og kommer på efterskole, som så mange andre også, og danner selvfølgelig straks et band, som mest består af mig, der spiller guitar solo hele tiden. Det er ikke bekendt. Jeg kom på efterskole i Nyborg herovre på Fyn, og der var en keyboardmand og en bassist og en trommeslager, som lagde nogle akkorder ned, som var fede at spille over, og så spillede jeg. Ja. Skide godt. Fantastisk band. Carstens Rugbrød. Vi spillede, når der var fest op på efterskole. Ja. Og spillede ned på Musirkus i Nyborg, hvor vi øvede og bare slap væk fra det hele, og ligesom var os selv, som man jo også kunne. Ikke? Og det var nok mit første sådan orkester. Og så kom jeg ud derfra, og så startede jeg bare med at spille. Så havde jeg en blues-trio, som jeg også har i dag igen. What goes around, comes around. Yes. Så begyndte jeg at blive lidt mere alvorlig, da jeg kom med i mit gamle orkester Redlands, sammen med blandt andre Bjørn jo fra Barel. Og Redlands var ligesom min læreplads i forhold til at være semi-professionel og professionel musiker og komme ud og spille. Hvad skal der til? Hvordan laver man et godt repertoire? Hvordan laver man en identitet for et band, som måske skiller sig nok ud til, at folk gider at komme ud og høre en? Det er jo meget det handler om, kan man sige. Det kan man sige. Og der var Redlands vores læreplads, og det endte faktisk med, at vi... dengang var det jo alfa og omega, at man fik en pladekontrakt. Der har situationen ændret sig ret meget. Men vi var simpelthen, vi higede efter den her pladekontrakt, fordi vi kunne se, at de bands, der kom under et pladeselskabs vinge, de fik den opbakning, som vi ligesom gik og manglede i meget af det, vi lavede. Ikke? Vi var meget U2-inspireret, og vi var to guitarister, som ligesom kørte meget det der, du ved. Men også med terterne igen, og... Og så gang i den, og så igen fuld kakao derudaf, og det var faktisk et meget fedt band. Og vi havde potentiale til en masse ting, og vi kom rigtig, rigtig meget ud at spille. Og vi var rigtig, rigtig tæt på at få en pladekontrakt med EMI. Vi snakkede med dem, og de var meget interesserede, og vi lavede demoer med Finn Jansen, som jeg har arbejdet meget med. Og vi åbnede Orange Scene på Roskilde Festivalen i 91. Fedt. Hvilket føltes fuldstændig naturligt og helt rigtigt, som det sted, vi absolut altid burde have været et eller andet sted. Ikke? Det var også lidt den slags band, vi var.
Men vi fik sgu aldrig den pladekontrakt. Nej. Og så gik gassen altså lidt af ballonen. Ja. Og så tog jeg faktisk skridtet. undskyld. Og fik kaldt sammen til et møde og sagt, drenge, det er slut. Mm. Altså, og det er sgu svært, fordi vi var vokset meget i hinanden, så ja. Man gør et godt band. Det var ja. Også mod verden, ja. Simpelthen. Altså, ja. Det der ungdomsband, hvor man ligesom er, vi gør det. Vi er store. Mm. Og så alligevel, så kunne jeg se, at man, vi havde ikke mere at sige. Altså, vi Nej. Havde ikke mere at gøre. Nej. Vi skulle have haft det løft, så kunne vi have erobret verden ja. Et eller andet sted. Ikke? Men, men jeg tænkte, det går ikke. Og så tog jeg kaldt sammen til det her møde, og på vej ned ad trappen fra det møde, så vendte Bjørn og mig så om mod hinanden, og sagde, vi skal lave et band sammen, et andet band sammen, mm. Snart, eller en eller anden dag. Mm. Og det lå ligesom i luften, at det skulle så være det band, hvor vi kunne lære af de erfaringer, ja. De dyrekøbte erfaringer, ja. Vi havde gjort os med Redlands. Så man ikke fik lavet de samme fejl. Så man kunne måske prøve at undgå at få lavet bare nogle af de samme fejl. Ja. Og det gjorde vi så. Altså, så ringede vi sammen, og da der var gået noget tid, jeg var med i et andet band, der hed Underdogs i mellemtiden, som udgav en plade på Replay, og var en del ude at spille også. Og det var fint, men ikke i mit hjerte på samme måde, Nej. som Redlands havde været det. Så ringede jeg kan ikke huske, om det var ham, der ringede, eller om det var mig, der ringede, men nu lad os mødes, og så laver vi noget. Og så tog vi en tur, og sad med nogle sange, og sad med en masse idéer, og vi hørte en masse plader, og prøvede at lade os inspirere. Og så snakkede vi om, hvem skal vi have med? Og så vidste vi, der var ham her, Henrik Melander, mm-hmm. som spillede pissegodt keyboards. Han havde et band, der hed Quarterback. Vi ringer sgu til Henrik. Ja, og så er der Jimmy, der spiller bass, Jimmy Krogsgaard, som jeg stadigvæk arbejder med. Han havde et band, eller var spillet i et band, der hed Steelhouse, mm-hmm. som vi rigtig godt kunne lide også. Så vi samlede de her folk, og så kom bare ligesom ud af det. Ja. Og det fantastiske ved den tid, det var jo, at, og nu er det ikke for at blive eksplicit politisk eller kulturpolitisk, men sandheden er bare meget enkel. Vi var alle sammen på dagpenge, så vi var i øvelokalet hver dag fra ja. 10 til 16. Ja. Hvor vi ligesom fik fat i mere og mere af den her vision omkring, jamen, hvad er det, vi gerne vil lave, hvad er det, vi kan, hvem er det, Bjørn er, han er jo altså en fantastisk scenisk person, mm. og det skal vi udnytte. Mm. Hvad er det, vi hver især byder ind med i det her mix her? Ikke? Ja. Og så lavede vi bare, mødtes mandag til fredag, 10-16 i ugen, produktudviklet, som man ville sige i ja. Erhvervslivet, ja. Det er research and development. Selvom det lyder utrolig kedeligt, ikke? Jamen, det er jo det man gør, og det, der skal til. Og man lægger sten og sten, og så kommer der mere og mere op, og så til sidst kan man se, okay, jamen, det kan blive det her. Ja. Der er den her idé, eller sådan, og det tror jeg, i den dag i dag, er fuldstændig altafgørende. Ja. Altså. Jamen, det, og det er du ikke den eneste, der har sagt. Nej, og så kunne vi jo godt selv mærke, at okay, vi har, hvad fanden er det, der sker? Der kommer et eller andet frem, som er på det tidspunkt, at vi er i starten af 90'erne, i midten af 90'erne, og alt er enten grunge eller britpop. Ja. Og fred med det, jeg elsker begge dele. Ja, ja. Fede, super fedt. Men det var bare ikke det, der kom ud af os. Nej. Det var noget andet. Nej, det var det. Okay, nå. Jamen, så prøver vi at komme ud og spille, og så kom vi ud og spille, og så var der, på en eller anden måde kom vi med i sådan noget, der hed Coming Up, som Danmarks Radio lavede, ja. Hvor der var andre bands med, som også senere har fået karriere. Og indspillede 3 af vores numre ud i TV-byen, og det blev taget rigtig godt imod, og så pludselig så var der folk, der ringede til os fra branchen og sagde, det der, mand, det er verdensklasse. Mm. Altså, det skal I, det der, det vil vi have. Ja. Uden at vi selv, altså i Redlands havde vi ligesom banket. Ja. Og nu var det pludselig den omvendte verden, og det var sådan, det var en spøjs og selvfølgelig meget euforisk oplevelse. Så havde vi et job på Café Rust i København, hvor vi også øvede. Og der går historien jo, og den skal vi jo også lige have, at der var en sød og meget smilende dame, der stod helt op foran. Og Bjørn, som det menneske han er, hopper så ned på et tidspunkt og begynder at danse med hende. Altså tager om hende og begynder simpelthen at danse en eller anden vals eller et eller andet, du ved. Ikke? Altså. Og det var så Henrik Blixt, som var direktør for den danske afdeling af Virgin. Oh. Og der var hul igennem. Ja. Og hun forstod fuldstændig, hvad det var, vi ville. Altså hun var helt, prøv at høre, drenge, igen den der, det er verdensklasse. Det gør vi simpelthen. 5 plader, kontrakt. Oh. Så jeg kan stadigvæk huske, da vi gik ind mod Virgin, de havde kontor inde i byen ved Nationalmuseet, og vi gik over Dronning Lyses Bro med en flaske champagne i hånden i solskin, og skulle ind, og vi vidste, at vi skulle ind og skrive under på den her kontrakt, som i hvert fald Bjørn og mig, men jo et eller andet omfang også de andre,
i hver vores respektive bands havde arbejdet og arbejdet og arbejdet for. Ikke? Og så det var, ja, nu var den der. Ja. Så det var en stor dag. Og så gik det jo så sådan, altså, at vi lavede Sensorama jo, og en liveplade fra Roskilde Festival og Midtfyns Festival. Og så fik David Kampmann lige pludselig en eller anden form for midtvejskrise. Okay. Det er det der, man skal passe på, hvad man ønsker sig. Man, ja. Man kan måske risikere at få det. Ja. Og den korte udgave er, at jeg skulle være far, og jeg blev pludselig angrebet af en eller anden følelse af, at det heller ikke kunne nytte noget, at jeg ikke havde en uddannelse. Jeg havde jo altid bare spillet, og det gik ikke. Og så var der også noget med, at jeg kunne mærke, at de andre måske ville nogle andre. Altså, vi skulle ligesom lave Sensorama 2. Ja. Og det var der, jeg gerne ville hen. Jeg ville ligesom gerne udbygge den niche, fordi den havde vi ligesom en vision, der bar. Og der var nogle, altså Bjørn og måske også Henrik til dels ville gerne nogle andre ting. Og fred med det. Så jeg var måske også, altså jeg skulle nok være blevet og kæmpet for Sensorama 2 i bagklogskabens lys. Ja. Men sammenholdt med, at jeg skulle være far, og at jeg også fik den der uddannelsespanik, så tænkte jeg, okay, jeg trækker stikket. Og det var super dumt. Men der kom nogle andre gode ting ud af det, kan man sige. Ja. Ikke? Så jeg trak stikket, og så var jeg simpelthen væk fra musik i 8 år. Hallo. Hvor jeg gik på HF og universitetet, og fik et projektlederjob på et reklamebureau. Og så mødte jeg, altså sideløbende med det, så mødte jeg min kone, som jeg stadigvæk er gift med i dag. Og hun sagde så en dag til mig, nu skal du passe på, sagde hun, at du ikke bliver til en sur gammel mand med en masse fede jakkesæt. Og den gjorde ondt, eller den It's funny because it's true. It's funny because it's true. Og der var jeg i gang med at spille igen på resonatorgitar, og jeg havde gang i nogle solojobs, og jeg havde ligesom 10 år, hvor jeg dyrkede det. Og så morfede det så, den solo-ting morfede så ind i Deepers, mit gamle band, hvor jeg ringede til Jimmy Krogsgaard fra Barel, og Mogens Idenius, en dejlig trommeslager, og Dan Hemmer, som er Danmarks ubestridte hammerenkonge, efter min mening. Og så lavede vi de her to plader med Deepers, og var ude at spille med det. Og der var ligesom et dogme omkring det, der har vi den igen, den der med visionen, det er både godt og skidt. Dogmet var, at jeg skulle spille resonatorgitar i åbne tunings med fingerpicks og bottleneck, fordi det var ligesom det, jeg gjorde på det tidspunkt. Og jeg sang også, der var ligesom ikke, jeg var nødt til ligesom at steppe op til at synge, fordi hvem skulle ellers gøre det et eller andet sted. Og så var der så den her lyd af resonatorgitar og hammernål. Ja. Og så skulle vi spille egne numre og klassiske sådan country og delta blues ting i sådan vores egen fortolkning. Ja. Og det fungerede skide godt i nogle år, indtil at jeg fik lyst til at spille rock igen. og mere elektrisk guitar. Ja. Hendrix igen. Jeg elsker rock. Jeg elsker AC/DC. Jeg elsker ZZ Top. Jeg elsker Jimi Hendrix. Jeg vil gerne trykke den af, og jeg var begyndt at føle, at jeg ligesom også, der var sådan en elektrisk guitarist i mig, som blev lidt underdrejet i de også, fordi der var ikke rigtig plads til det. Nej, det er jo altså, selvom det jo også er fedt. Jamen, det er en ting for sig. Det er en ting for sig, og det er jo ikke den, altså, man står ikke helt ude på kanten med Steve Vai blæseren i hårdt. Nej, altså, nej. Og det, der er nogle ting, man ligesom, altså åbne tunings er fantastiske til nogle ting, men låser også en lidt fast. Ja. Og det, selvom jeg ligesom prøvede at sprænge rammerne for, hvad man kunne med en åben G eller D eller C eller hvad vi nu har, så kom jeg til at simpelthen at savne. Også ikke mindst. Og så videre. Så det måtte jeg have ind i mit liv igen på en eller anden måde. Så derfor nedlagde vi Deepers. Ja. Og så morfede Deepers ind i den trive, som jeg har nu med Jimmy Krogsgaard, og så i øvrigt den lokale Odense tromme. Jeg kalder ham det fynske forår, fordi han spiller så fantastisk, og er han altid i godt humør. Christian Karotki på trommer. Ja. Så det er min trive nu, som i al uopfindsomhed hedder David Kampmann trive. Yes. Og det skal man tjekke ud? Det skal man i hvert fald komme og tjekke ud. Det vil vi være meget, meget glade for. Det er jeg sindssygt glad for. Mm. Og det er mine egne numre, og stadigvæk nogle, jeg kan heller ikke helt holde snitterne væk fra at spille lidt Hendrix. Nej. Men det har jo altså, heller aldrig slået nogen ihjel. Nej, jeg synes, det er dejligt, og vi kan også godt finde på at spille et ZZ Top nummer eller to, og vi kan også godt finde på at spille Crossroads, hvis det endelig er, du ved, fordi det er dejligt, vi elsker det. Mm. Men vi har også de her originals, som der selvfølgelig kommer flere og flere af, og vi har også indspillet nogle af dem, og de ligger på Spotify og så videre.
I dag, altså med Deepers, det er det sidste projekt, jeg har lavet CD'er med. Ja. Simpelthen. Ja. Altså med trioen, der er det direkte op i skyen. Og det er en mærkelig ting, jo. Altså fordi, hvor er den der, hvor er kommet for eksempel? Ja. Ikke? Altså, men, sådan men det laver man vel stadigvæk, kan man ikke? Altså, eller jo, vi så et kommer billeder, og det, så er det sådan noget, jeg selv sidder og flikker sammen. Ikke? Ja. Og det er også fint nok, men måske, jeg håber, vi måske kan lave noget vinyl på et tidspunkt. Det vil være rigtig dejligt. Det er også bare pisse dyrt, jo. Uden at vide, hvad det koster, så kunne jeg forestille mig, at det i hvert fald ikke var gratis. Nej, for det er det ikke. Altså, vi opdagede med Deepers, at der var ligesom ikke så meget salg i CD'er, når vi var ude og spille. Nej. Så derfor var det nemt for mig at gribe ned i kufferten og tage de her to med, som vi finder en eller anden konkurrenceting til, har vi snakket om. Det gør vi. Det er det. Så det er min egen trio. Der, hvor jeg er i dag, der har jeg min egen trio, og så har jeg mit samarbejde med Thor E., som også er sådan lidt af en Odense homeboy. Mm. Han havde et band herovre, der hedder Little Triggers. Og før det var der noget, der hed Creme Extreme. Og nu laver han sin egen ting, som jeg hjælper ham med, og som jeg nyder meget, fordi jeg elsker den måde, han skriver sange på. Hans sange er... Han behøver egentlig kun at spille dem én gang. Altså, jeg forstår ligesom hans sangens logik, og jeg synes, jeg forstår hans måde at bygge dem op på. Så vi har et dejligt samarbejde med, hvor Jesper Bo Hansen spiller keyboards, og Jeppe Gram spillede trommer her sidste gang, en skøn trommeslager, og Helge Solberg, som jeg holder meget af på bas. Så det er et dejligt hold, og vi skal også bare... Der kommer en EP nu her, med fire numre, som vi fik gjort færdige her i vinters. Så det er den anden ting, og den tredje ting er så fast ZZ Top Jam, hvor jeg simpelthen har taget skridtet fuldt ud. Jeg blev ringet op for nogle år siden, at de havde et job. Det er et gammelt orkester, som har spillet rigtig meget, og så har de haft sådan en periode, hvor de ikke har spillet så meget, men så havde de så et job af alle steder på Hard Rock Café i København, hvor deres guitarist ikke kunne, om jeg var interesseret i det. Og så tænkte jeg, laver bjørnen stort i skoven? Det gør den jo, selvfølgelig, helt klart. Så det vil jeg da rigtig gerne. Jeg har altid elsket ZZ Top, og jeg mener, at Billy Gibbons er et geni på mange forskellige måder. Men ikke mindst på den måde, at han ligesom har den her meget traditionsbundne tilgang, som er virkelig simpel, men som altid har sådan et umiskendeligt straf af meget høj intelligens i den måde, altså den måde, han gør med ZZ Tops numre, og den måde, han arrangerer det på, og hans tilgang til sådan også at være traditionsrespektfuld, uden at blive bare gensaget ting, der er blevet gjort 100 gange. Ikke? Stor fan. Så det sagde jeg ja til. Og så gik det så hverken værre eller bedre, end at de så ringede efterfølgende og spurgte, om jeg var interesseret i pladsen fast. Mm-hmm. Og det tænkte jeg, at det ville jeg da rigtig gerne. Ja. Så det er udelukkende ZZ Top. Og vi var i Norge og spille sidste sommer, hvilket var en dejlig oplevelse. Norge er jo et fantastisk ressourcestærkt land, så der får man skide god behandling. Ja. De har masser af penge. Nej. Alt er tip-top dynamolygte, der er enkeltværelse på hotellet. Det kører for Norge. Ja. Ja, det må jeg bare sige, som det er. Det gør det. Ikke et ondt ord om den danske musikscene. Men hvis man kan komme op til Norge og spille, så er der folk, der også bare elsker den genre, og der er som sagt gode ressourcer. Ikke? Og så er vi meget rundt og spille for MC-folket, jo, selvfølgelig, og bilfolket, som jo har varme følelser over for den slags musik. Lige præcis. Så det er sådan de faste ting, og så er der så de løse opgaver ved siden af. Blandt andet kan jeg så måske lige trække en tråd tilbage til den musikalske familie. Min onkel Anders, eller begge mine onkler, Anders og Thomas, var stiftende medlemmer af Savage Rose. Ja. Og der er Savage Rose er jo stadigvæk fungerende i sådan en ny udgave. Ja. Men min onkel Anders har også ligesom haft nogle koncerter med dels nogle gamle Savage Rose numre og så nogle andre numre fra hans lange karriere som musiker. Og der har jeg spillet guitar på to af de jobs, og det har været super fedt for mig. Altså lidt en udebane i forhold til det, jeg laver også. Men også bare en fed chance for at breake 335'erne ud og spille noget lidt andet, end jeg plejer. Skønt for mig at få lov til at spille nogle numre, som også er sådan en del af mit DNA. Altså, jeg har jo hørt Dødens Sorgpladen, siden jeg var lille dreng. Ja. Så at få lov til at stå og spille, du ved... og så videre, og så videre, og så videre. Skide sjovt, og jeg har brugt lang tid på at forberede mig på det. Og det kan jeg så også lige sige, at det vil være en ting, som jeg absolut vil sige er meget anbefalesværdig og vigtig.
tingene går aldrig helt, som man tror. Altså de arrangementer, hvis man får noget eller et sheet på et eller andet, der sker altid noget andet på jobbet. Og jo bedre forberedt man er, jo bedre forberedt er man selvfølgelig også på, når tingene så pludselig tager en anden drejning. Så er det jo splitsekund. Så kan man være nede i det for ligesom. Og jeg kan godt lide at prøve at forberede mig så godt, så jeg egentlig kan frigøre mig fra det faste oplæg i så vidt, altså så høj grad som muligt, og spille frit på det. Mm. Så jeg ikke egentlig behøver at tænke så meget over, hvordan er formen, hvilke akkorder kommer der, men jeg ligesom kan finde ud af at gøre det, jeg har lyst til i øjeblikket. Ikke? Og det, vejen til det er for mig virkelig god forberedelse. Ja. Altså, især hvis det sådan er løse opgaver, hvor jeg er lidt på udebane. Men også i forhold til Tores ting, for eksempel, fordi det er jo så hans originale numre, og det, der skal man også ligesom vide, hvad der sker. Ja. Fordi der sker nogle ting nogle gange, man ikke har ventet. Ikke? Så jo mere forberedt man er, jo sjovere bliver jobbet. Absolut. For mig. Altså, det jeg tænkte, at det ville jeg... Per sagde rigtig mange kloge ting, da han var her. Ja, det gjorde han. Og jeg skrev faktisk til ham og sagde, Per, nu har sagt alle de kloge ting, hvad fanden skal jeg sige? Men, og jeg tror også, han snakkede om forberedelse. Det tror jeg også, han gjorde, ja. Så det er en god ting, altså at være forberedt, så man kan slappe af. Ja. Simpelthen. Ja. Og nyde det. Ja. Fordi det er det, det handler om. Man skal ikke stå og tænke, fuck, nu kommer jeg i mål 7-5, eller du ved. Nej. Det skal man bare... Nå, men jeg tager den her. I stedet for... Eller du ved. Så man ligesom bare kan gøre det, der falder en ind. Det giver også publikum... Og reagerer, når de andre gør det, der falder dem ind. Ja, hvad de præcis. Jo helt klart også kommer til at gøre. Ikke? Ja, altså, men det giver også publikum en anden oplevelse af sådan et show. Ja. Når man kan... Altså, man kan hurtigt fornemme på de mennesker, der står og spiller, om de er afslappet i det, og om de synes, det er fedt. Ja. Jeg vil kunne nyde det, ja. Fordi det er det bedste, jeg ved, når jeg har det sådan og spiller og nyder det. Der er ikke meget, der kommer op på siden af det, og jeg elsker så meget at have det sådan. Mm. Så det prøver jeg at sørge for, at jeg ligesom kan give mig selv fri til det, når det er. Ikke? Så det var måske i virkeligheden, hvorfor og karrieren. Det er der, vi er nu. Det er her, vi er nu. Nu sidder du her. Det er så har jeg selvfølgelig lavet alle mulige andre ting og spillet ind og bummelummel. Men jeg må være helt ærlig at sige, at jeg synes, det... Jeg havde ikke sådan helt så måde til at sætte mig ned og lave et detaljeret CV med kronologi og sådan noget. Jeg er også dårlig til at huske. Så jeg tænker, det er bare sådan den hurtige vej op til der, hvor vi er nu. Ja. Eller og ved du hvad, det er lige skabet, fordi det kan også blive meget, meget, meget langt lige pludselig. Det er det. Så det er super. Jeg har spillet hele mit liv, bumfærdig. Ja. Vi klipper det andet ud. Ja, skide godt. Skide godt. Jamen så synes jeg, at vi skal kaste os over gearpinden, fordi der er altså virkelig kommet nogle interessante ting ind i lokalet i dag, det kan jeg lige godt sige. Ja. Og skal vi ikke bare starte med den blå her? Den blå er... Der er nogen, der siger, at den er Lake Placid Blue, og der er nogen, der siger, at den er Pelham. Jeg ved ikke helt, hvad den er, men jeg kan rigtig godt lide farven. Ja, den er også den blå guitar her er bygget af min gode ven og samarbejdspartner Andreas Borne. Mm-hmm. Andreas tog kontakt til mig på et tidspunkt i forhold til noget med noget resonatorgitar, fordi det var han også interesseret i noget slide og noget fingerpicking. Og det udmyndtede sig meget hurtigt i et virkelig godt og tæt og helt ufatteligt nørdet venskab. Fedt. Hvor vi bare ser hinanden og går i 100% guitar-nørd mode instantly. Ja. Han er en fantastisk håndværker og en fantastisk kunstner, vil jeg kalde ham. Mm. Og han sagde som det første, skal jeg ikke bygge en resonator-gitar. Den vender vi tilbage til. Ja. Men så, da jeg blev mere interesseret i elektrisk guitar igen, der byggede han så den her Firebird til mig. Og jeg havde selv en idé om, hvad jeg ville have. Jeg vil gerne have en blå Firebird, og jeg vil gerne have en wraparound tailpiece, fordi det kan jeg rigtig godt lide lyden af. Der er sådan noget... Den her guitar, den sustainer som et grand piano. Altså, den det er godt. Og en af tingene, der gør det, er, at den er bygget af det træ, den er. Den er bygget af noget, der hedder rubinia, og så valnødtræ, og så to små stripper mahoni. Altså en Firebird-konstruktion, klassisk, er jo 9 stykker træ lamineret i midterstykket og halsen. Okay. Det er 9 stykker træ, som så ligesom går igennem gennemløbende hals. Og det har han bygget efter alle kunstens regler. Og så de her sider her af rubinia, som sådan er lagt ind i smi,
som også er sådan en klassisk Firebird, bliver konstrueret. Og det er træet er noget af det, der giver den der klang, som den har. Ikke? Mm-hmm. Jeg elsker, når ting resonerer, eller sådan har resonans på den måde. Så det er blevet en meget, meget vellykket guitar. Den startede livet med en Lundgren Sockerbocker pickup, ja, som hedder Sockerbocker, fordi at den angiveligt suger alt signal til rådighed ud af guitaren. Og den kan man arbejde meget med tonekontrollen. Der er en skide god modstand i, eller hvad det hedder, cap, som man siger på engelsk. Ja. Og det er nogle rigtig gode potentmeter. Så i starten var jeg... Der var jeg fuldt ud tilfreds med bare at have den ene pick-up. Så fik jeg en anden Firebird 1, sådan en Epiphone, ja, Bonamassa Firebird 1, som også er skide fantastisk guitar. Og så tænkte jeg, at der er ikke nogen grund til at have to Firebirds med en pick-up. Kan vi grave ud til en ekstra Lundgren Firebird pick-up? Og så sagde han selvfølgelig ja. Mm-hmm. Og det kom der så den her lyd ud af. Kan modelleres med tonekontrol, men som sådan er lidt mere... Strati, simpelthen, ja, det vil jeg er sige. Ikke? Og mellempositionen er også blevet skidegod. Så efter den pick-up er kommet på, der er det her mere eller mindre blevet min go-to. Ja. Altså til rigtig mange ting, fordi den selvfølgelig er mere alsidig med to pick-upper. Helt sikkert. Den lyder også virkelig godt, den der neck pick-up. Jeg er stygt glad for den. Ja. Det er brasiliansk rosentræ, det må man ikke sige, men det er det. Og er det ikke blevet tilladt at sige igen? Er det det? Det er måske muligvis. Ja, jeg synes, at det er okay. Det er en skøn guitar, og jo mere jeg spiller på den, jo gladere bliver jeg for den. Ja. Jumbo-bånd, og så Waverly banjo-mekanikker. Ja, tak. Som har sådan en 4-1 ratio, så det er virkelig sådan noget... der skal ikke meget til. Men til gengæld, så holder de altså stemningen vildt godt. Når først den ligesom er. Ja. Så... Skøn guitar. Ja, det lyder fantastisk. Så det er ligesom, det var det første, han lavede til mig, elektrisk. Og den har alle allerede fået nogle tæsk jo. Sådan er det. Ja, altså, ja. Men den er også lavet til, at den gerne må forvidre lidt. Ja. Nu vil jeg ikke sige R-ordet, fordi det er så kontroversielt. men det var jo ikke gjort med det. Fordi så snakkede vi jo videre, og jeg har jo altid været meget glad for Flying V-designet. Ja. Hele Barlsensorama-pladen er indspillet på en Gibson Flying V, en 93 Flying V, jeg købte i O. Jensen og fik sat Seymour Duncan pick-upper i, og som jeg stadigvæk har nu igen. Mm-hmm. Men jeg synes, det var sjovere at tage Andreas' V med. Absolut. Fordi så satte vi næste projekt i gang, og det var projekt V, kan man sige. Og en rigtig Flying V, altså der er ligesom to vigtige iterationer af Flying V designet. Jeg væltede den ikke. Det var godt. Det var tæt på. Det oprindelige design er fra 1958, og er jo lavet af Ted McCarthy, som var præsident for Gibson på det tidspunkt, og hans stab. Og det er den udgave, jeg synes er smukkest. Og jeg havde jo allerede en 67 reissue. Det var min Barl Flying V, som jeg øvrigt har fået Andreas til at sætte en vibrola på, fordi det havde Hendrix, så det skulle jeg også have. Ja, tak. Men jeg kunne rigtig, rigtig godt tænke mig en 58 Flying V, og den eneste måde at få en 58 Flying V på, det var enten at købe en Epiphone, som er sådan, kan være meget god, men som også kan være lidt kedelig, eller en Gibson Custom Shop til en milliard, trilliarder. Ja. Ja. Mindst. Så jeg sagde til Andreas, kan vi ikke prøve at finde det rigtige træ,
som er limba, hvid limba hedder det, også kaldet corina, men corina er egentlig et ord, Gibson selv har opfundet. Men hvid limba er en meget let, du kan lige prøve at holde den, en meget let afart af noget mahoni-agtig okay. stemning. Den er meget let. Den er, jeg var i tvivl om, den overhovedet var i posen. så Andreas, han fandt simpelthen noget hvid limba ja. I Tyskland, og så sagde han, ved du hvad, jeg har fundet noget hvid limba, vi laver der en 58 style V. Bum. Og det gjorde han, og det er også en fantastisk guitar, som jeg også bruger rigtig meget. Og det der med limba, det er jo sådan, hvad fanden er det, det kan? Jamen det kan jo den der Albert King, altså min helt, min V-helt er Albert King. Ja. Og til dels også Lonnie Mack, som der ikke er så mange, der kender, men ja, som også spiller 58 style. Og så videre, og så op på halspickuppen. Og så videre, og så videre. Og det sjove ved det, ja. Undskyld, jeg lige afbryder, det gør ikke men noget. Det sjove ved det er, at det er jo sådan der, at sådan en Flying V skal lyde. Og ikke Megadeth, Metallica og sådan noget, det er jo så det, altså. Det endte det jo med, kan man sige, men det er jo nok mere formen af gitaren, der ja. Gjorde det, tunge. Men det er jo sådan der, den skal lyde. Det er sådan, jeg elsker den. Ja. Jeg kan også, jeg har al respekt i verden for heavy-gitarristerne, jamen, og jeg elsker heavy. Og det skal heller ikke... Jeg har et lille projekt med at insistere på at spille på Flying V i alle mulige andre sammenhænge end heavy. Og ja. Det er nemlig, at det ikke per definition nødvendigvis er en heavy guitar. Nej, det er en fantastisk guitar til alt muligt. Ja. Så jeg bruger den rigtig meget i trioen. Og, altså, den har også en fed sådan, ringende lyd, ikke? Nummer, man selv har lavet, ikke? Ja, ja. Der var den. Så fed guitar og helt vildt. Altså. Jeg elsker den måde. Det er selvfølgelig også alt det andet, det kommer vi til. Men ja, ja, ja. Den bider lige en lille smule, ikke? Ja. Og det kan vi godt lide, jeg er ja. meget en volumekontrol kind of guy. Ja. Jeg fifler med mine knapper hele tiden. Ja. Til gengæld er jeg fuldstændig håbløs med en volumepedal. Jeg kan ikke, nej. Kan ikke finde ud af det. Jeg kan ikke overskue det. Men med fos og volumeknappen... Den ting, jeg godt kan lide ja. Med fosfase-kredsløbet, som ja. Det her er. Det kommer ja. Vi tilbage til. Det gør vi nemlig. Skøn guitar. Jeg elsker den, og jeg bruger den. Jeg spillede et helt job på den forleden dag, og altså, havde ikke på noget tidspunkt brug for at... Altså,
tænkte ikke på, at jeg kunne have brug for at skifte til en anden guitar. Nej. Men hvis jeg er på udebane, hvad jeg var med det der kobbelprojekt, og tænkte, at nu skal jeg have det, jeg kalder for en tryghedsguitar. Ja. Så har jeg har to tryghedsguitarer, to muligheder for at være helt 100% tryg. Og hvad er en tryghedsguitar? Jamen, det er en guitar, som jeg ved, måske dels ikke nødvendigvis vækker så meget visuel opsigt som en blå Flying V. Ikke at det generer mig, tværtimod. Men hvis jeg nu gerne vil være lidt mere, du ved, nede i suppen, ikke? Jo. Så tager jeg enten min Roadworn Telecaster, som jeg slet ikke kan sige nok gode ting om. Nej. Bedste guitar Fender har lavet i mange år. Jeg ved ikke, hvad der, hvem der var i, på værkstedet, da de lavede den serie, men det er helt åndssvagt. Jeg lånte, skal jeg måske lige lynhurtigt sige, en Shoreline Gold 62 Strat. Al original slapboard Stratocaster til latterligt mange penge. Den lånte jeg af en god ven på ubestemt tid. Og jeg synes, at min Roadworn Strat, som jeg også har, faktisk var en mere levende guitar. Mm. Shh, du må ikke, altså, ja, det var en fantastisk, og den blev solgt til mange penge og alt muligt, da jeg gav den tilbage igen. Jeg ville hellere spille på min Roadworn. Ja, tak. Jeg kunne bedre lide den. Ja. Og jeg har faktisk også en stående lige ordentligt, og det er... Ja. Jamen, det er helt vildt. Der er sket et eller andet rigtig godt. Jeg fik så Åke Westfeldt, som jeg heller ikke kan anbefale nok, til at lave en båndafretning på den. Og det trængte den til, både den og telen. Ja. Men da det først var gjort, og den havde fået The Åke Treatment, som jeg siger... Ja, han er også vild. Altså, fantastiske guitarer. Ja, helt vildt. Og telen er vidunderlig også. Ja. Jeg elsker den. Så telen er min ene tryghedsguitar, og den anden tryghedsguitar, det er min 335 her. Som... Yes. Den er tryg, fordi at jeg ved, dels holder den stemningen godt, den lyder grundlæggende skide godt i rigtig, rigtig mange forskellige sammenhænge. Så jeg ved ligesom, at jeg kan snige den ind i et mix, hvor den vil klæde stort set hvad som helst, der foregår. For eksempel forleden dag, da vi spillede det der kobbelgig, der havde jeg altså lige min... Det kommer vi tilbage til, men... Bare en lille diskret tremolo på. Og så bare ligge her, og så kan man jo justere. Hvis man ligger i midten, så kan man nogle gange få den lidt skarpere ved at skrue ned for den øverste, eller vice versa. Og så har man ligesom den der grundlyd, som igen passer til rigtig, rigtig meget. Og pynter. Det er det. Man vil jo gerne ligesom pynte. Man vil helst ikke have, når man spiller med og byder ind, at folk så ligesom vender sig om. Hov, men det skal bare ligesom være rart. Eller sådan, ikke? Ja. Især når man er på udebane. Jo. Ah, der er det godt. Ja. Så den her, den så jeg nede hos Hai, inde på H.C. Ørstedsvej i København. KMC Musik. Jeg var på udkig efter en 335, og jeg prøvede sådan en Dave Grohl, som var blå, og det var jo en fantastisk ting. Jeg var ikke sådan helt glad. Og så prøvede jeg sådan en Gibson Midtown også, som er sådan en mindre semi-hollow-ting, de har lavet. Så sagde jeg, hej, vent lige lidt.
prøv lige at vente lidt. Og så kom han med den her, og den er fra 1986, så det er sådan fra den oprindelige Dot Reissue-serie. Ja. Og det var selvfølgelig den dyreste af dem, og lige så snart jeg havde sagt, ja, så vidste jeg, altså, ja. Det kan jeg godt. Så måtte hjem og finde to guitarer plus en mellemstor pose penge. Ja. Men så kunne jeg gå hjem med den her, og det har jeg på ingen måde fortrudt. Nej. Jeg tror nok, at det er de pick-upper, som er gået sådan lidt i internetlov som Tim Shaw pick-upper. Ja. Han var pick-up designer for, og lavede faktisk den første generation for Gibson af sådan noget Puff Reissue, før 57 Classics. Og jeg tror, det er Tim Shaws, og jeg ved det ikke. Jeg synes bare... Også. Ja. Den kan også rocke, hvis det skal være. Den havde sådan en lidt stram spilbarhed, og jeg kunne ikke rigtig forstå, hvorfor, men så lavede jeg sådan en top rap på den, og det synes jeg hjalp lidt. Så nu spiller den fedt, og jeg er mega glad for den. Så. Og igen, den lyder også, som sådan en skal lyde. Jeg synes det, faktisk. Ja. Så det er tryghedsgitar sammen med Telecasteren. Så hvis jeg skal et eller andet, jeg ikke helt ved, hvad skal der ske, og hvordan eller hvorledes, og jeg samtidig ikke er helt i V-mode eller i Firebird-mode, så er det Telen eller den her. Sådan. Ja. Så har jeg en Les Paul også til ZZ Top Jam, og en Explorer, som Andreas har refinished for mig i blå også. Ja, det er så det er mine to ZZ Top Jam-gitarer. Jeg kunne ikke tage det hele med for fanden. Nej. Altså. Men den Les Paul, den Les Paul er jeg også rigtig glad for. Det er fantastisk. Det er sådan en R8 fra 2018, så den er faktisk ret ny også. Og jeg måtte sælge en rigtig fin resonatorgitar for at få den. Mm. But then again, that's life. Sådan er det. Speaking of which, den sidste guitar, det er så den første, som Andreas faktisk lavede til mig. Og det er en bariton resonatorgitar i... Som i øvrigt er en first i det her efterhånden lange show. Ja, men det er godt. Vi kan komme med nogle firsts. Ja. Den er simpelthen lavet af Ahorn 3 helt igennem. Ahorn gribret, Ahorn hals, Ahorn krop. Så er der en National Resophonic cone, resonator cone i. Og Stumac mekanikker, tror jeg det er. Og den er lavet efter en serie, som National lavede i 20'erne, som hedder Duolian, som havde den her gule farve. Okay. Duolian og Triolian. Med sådan lidt plamager på, som Andreas så smukt har efterlignet. Ja. Og så er den, som sagt, bare sådan, så den stemmer. Jeg har den stemt fra C til C. Den har jeg brugt rigtig meget solo, og nu bruger jeg den i eller ikke i Deepers i min trio til nogle to numre, der ligesom er tilbage fra det gamle Deepers-repertoire, som stadigvæk er i open tunings. Fordi der er bare noget med klangen, altså den... Og
igen, den gamle forelskelse med den G-dur-akkorden der med kvinden i stedet for tassen. Mm. Det, der tiltrak mig ved resonatorgitar i første omgang, det var jo simpelthen også bare det der med... Så fedt. Det lyder pissegodt. Ja. Og jeg altså det er jo terapi at spille guitar, fordi ja. Altså det er det jeg søger i hvert fald, det er den der glæde ved klangen, ja. Kan man sige, ja. At man bare har den der okay, skønt, ja. Ikke? Altså ja, præcis. Og det stemmer og det ringer og alt er ja. Godt, ikke? Så den er også meget vellykket, og jeg har lovet Andreas at huske at sige, at det er en flat pop. Det er en østriger, som har specialiseret sig i at lave pickups til resonatorgitarer, ja. Som er flade nok til at kunne komme ind under strengene. Okay. Så det er en flat pop, og det er jo også, der er ikke nogen kontroller eller noget som helst, men den kan... Jo, den er med ud. Den er med, ja. Det er bare fordi, den ringer jo også akustisk herinde. Ja, og det skal vi nok få med, så vidt det kan lade være. Og så er der også noget med det der, at den er så dyb, ikke? Jo. Godt lide den. Ja, den er fed. Bruger den rigtig meget til teater også, faktisk. Jeg har også et samarbejde med en historiefortæller, der hedder Pernille Stockflet, mm-hmm. hvor vi har været rundt og lavet en forestilling, hvor jeg har spillet gymnastiksal efter gymnastiksal op med den her guitar. Altså akustisk, ja, tron ja. Eller lad være. Ja. Men det kan den faktisk. Okay, det er sådan ret eftertænksomt, men alle kan høre, hvad der foregår. Jo. Så den har også et eller andet med, at den ligesom kan brede ja. Sig i lokale. Ja. Altså, så det er en super dejlig... Nissepræget, jeg vidste, men jo. En super vellykket guitar. Så alt i alt, så er jeg sådan, er ret meget på toppen over de ting, jeg har. Både dem, jeg har med, og dem, jeg ikke synes, jeg havde plads til at tage ja. Med. Ja. Og det er jo super skønt. Altså, det er man jo virkelig en heldig og privilegeret person. Ikke? Altså, jeg har simpelthen 14 guitarer, som jeg er meget, meget glad for, ja. Hver en af dem. Ja. Og hvis jeg får et eller andet, en eller anden opgave, så har jeg en guitar, som jeg kan sige, okay, den passer skide godt til det. Ikke? Jeg har ikke ligesom... Selvfølgelig er der altid noget, man godt kunne tænke sig. Jo, jo. Bevares. Jeg har en SG Junior, ja. Som er dejlig, men ja. Jeg har ikke en rigtig SG. Nej. Og det er jo en stor fejl. Men altså, jeg så Frederik Theisen havde en SG til en 61 Reissue til salg. Ja. Men altså, han skulle... Ja. Ja. Jeg har, hvad jeg skal bruge. Ja. Alt er godt. Alt er simpelthen. Godt. Så jeg ved ikke, om vi skal skifte ned til... Det synes jeg, vi skal. Det synes jeg, vi skal gå på gulvet, som man siger. Ja, vi går på gulvet. Det her er jo så mit lille setup. Det vil sige, det er det setup, som jeg tager med, hvis jeg har et løst job ude i byen på en eller anden måde, og jeg skal kunne komme frem og tilbage nogenlunde nemt. Mm-hmm. Det er også mit trio-setup. Sidst i Top Jam, der har jeg et separat setup. Jeg kan sende dig et billede af det. Det må du meget gerne. Det er lidt anderledes bygget op. Og så har jeg et tredje setup, jeg har stående i et andet høvelokale, som jeg har brugt til et coverband, jeg har spillet rigtig meget med, men som ligger lidt stille lige nu. Og det er jo lidt sådan, det er. Nogle gange så har man for meget, og nogle gange så har man pludselig brug for det hele, fordi så er der noget, der er ude at køre, og ja. Hvad skal jeg så gøre i morgen, og bummel og bummel. Det her, det har jeg derhjemme, så ja. Det kan jeg altid tage med. Men jeg har det samme princip på alle mine boards, eller de tre boards, jeg har, at jeg kører ind i en grundlydspedal, ja. Som ligesom er always on. Always on. Og som andre af dine gæster har bemærket også, eller... i lighed med andre, hvad andre af dine gæster har sagt, som knækker ja. En lille smule, og som jeg kan få til at knække mindre ved at dels bare spille blødere, og måske også skrue lidt ned. Mm-hmm. Men det er sådan min grund always on ting. Og det har været en Timmy på det her board. Og lige nu er det en Vemurum January, fordi yes. at Joachim Svensmark havde fået en, som han var simpelthen så kisteglad for. Så jeg, at Thomas havde en B-stok. Kender du det? Ja. Og så trak jeg... trykket er på aftrækkerne.
Jeg kan ikke finde ud af, om jeg bedre kan lide den end min Timmy. Nej. Jeg har aldrig prøvet nogen af dem. Men en grundlyd, som er ligesom... modellerbar fra gitaren. Det kunne være, at vi for sjov skulle prøve at slukke for den, ja. For, så vi kan høre, hvad det er. Fordi de kører jo direkte i bassmanden, og den er sat... clean? Den er sat sådan her. Ja. Det må sige sig at være ret clean. Ja, det kan ikke. Det, her i lokalet kan det ikke blive mere clean. Det er så clean, som det kan blive. Ja. Og det er også en dejlig lyd. Det er det. Så når vi så tager vores Vemurum ven på, så får vi en lille smule mere hold. Smule mere hård, ikke? Og jeg vil sige, at jeg har sat den meget konservativt, altså i forhold til, hvad den kan. Og det har jeg, fordi jeg egentlig er nået til et sted, hvor jeg faktisk grundlæggende gerne vil have en renish lyd. Ja. Altså, som sådan det bærende, ikke? Jo. Når der så er soloer, eller solistisk aktivitet, eller temaer, så kan jeg enten vælge at beholde min rene lyd, renish lyd, og bare booste den lidt op. Med den her boost, som jeg faktisk lyder skide godt, som jeg synes lyder skide godt, Kilis lille katana boost, den tager det bare lidt op, ja. Simpelthen. Eller hvis jeg vil have lidt mere hår på, så kan jeg tage min mini tube screamer ind i Jane Rain. Som gør det, en tube screamer gør. Ja. Og det kan godt være, at det er en kliché, men jeg synes sgu stadigvæk, at det er en skøn og brugbar lyd, og den har vist sit værd gennem årtier, og det er fordi, den fungerer. Ja. Den springer ud af et mix. Ja. Der kommer næsen på, ja, vi får næsen på, og så kan man altså... så kan man høre, hvad der foregår. Lige præcis. Det, jeg kan godt lide den, hvis det er vildt, så er det både og. Mm-hmm. Så vi både får et næseboost og et volumeboost. Ja. Og det er så ligesom min driveafdeling, bortset fra min fuzz, som jeg også har. Som jeg har i forskellige udgaver, men som jeg her har taget med i form af min Captain Coconut bag, yes. Som jeg havde tidligere og var dum nok til at sælge. Og da jeg så, at der var en anden en, der kom til salg, så tænkte jeg, fuck, jeg var simpelthen nødt til at have den. Ja. Og det er fordi, at det jo er Hendrix i en boks. Det er det. Og jeg synes, at Fuzz... har jeg lige lært, nemlig. Ja, det er det. Jeg ved, at du havde en anden gæst i går, som også er glad for sin. Ja. Jeg synes, den er dejlig, og jeg kan også godt lide oktavfossen. Som enhver rask oktavfossbruger ved, så er det jo bedst, hvis man kan komme op omkring 12. bånd, og så skrue ned for nickpick-up. Hvis man skruer op, så bliver den mere bare almindelig for os. Ja. Hours of fun. Yes. Yes. Og så selvfølgelig sidst, men ikke mindst. Jeg har jo ikke så meget modulation. Nej. Jeg har min vibe, som jeg egentlig ikke bruger så meget, som jeg måske gerne ville, men jeg kan godt lide den sådan noget... Det skal være lidt, undskyld udtrykket, vibe-y. Yes. Så er den rar at have. Ja, den er. Og så har jeg så min lille trillicopter, som jeg er ret glad for også nogle gange, bare lige at finde en sådan lidt diskret. Mm-hmm. Den kan også godt egentlig være på, altså.
ikke så meget. Den er bare lige. Det behøver ikke at være så helt og tremolo på, men bare lige lidt. Og den er, det er jo en mur, eller hvordan man udtaler det. Jeg synes faktisk, den lyder ret godt. Altså, jeg har også en Kili, en Demeter Tremulator, som er ret dyr. Ja. En af mine dyreste pedaler, faktisk. Ja. Det er lige før, jeg ikke kan... Altså. Den generer mig ikke. Jeg synes, den er fin. Når jeg tænder for den, har jeg ikke lyst til at slukke den igen. Og så sidst, men ikke mindst, har jeg jo selvfølgelig, fordi det er jo som Hendrix Freak nødt til at have. Jeg lød næsten værd med at lave mundbevægelser, det er jeg virkelig ved mig på. Det er en Crybaby Classic, som har sådan en, altså den skulle have True Bypass, jeg ved ikke om den har det i virkeligheden. Igen, der er ikke noget ved min grundlyd, som får mig til at tænke, at det har den ikke, og den stjæler en masse af min lyd. Jeg er egentlig meget glad for det, der kommer igennem eller sådan, ikke? Så har jeg tre forskellige forstærker setups, som er mere eller mindre stationære, når jeg skal være... jeg skal måske lige sige, at jeg har en Strymon El Capistan, som jeg synes er... Den er en af de to delay-pedaler, jeg bedst kan lide. Den anden er en Tech 21 Boost DLA, som jeg også rigtig godt kan lide. Ja. Jimmy, som spiller bas i min trio og tidligere i Deepers, og Barl, han sagde til mig en dag, prøv at høre, din ekkoer, de ruder simpelthen så meget. Kan du ikke få noget, hvor du kan styre de der... Mm. Og der havde jeg sådan en MXR Carbon Copy, som bare var tændt altid, mere eller mindre, fordi jeg rigtig godt kan lide delay. På en eller anden hastighed, som passede dårligere eller bedre. Typisk dårligere, ifølge Jimmy. Så jeg steppede op to the plate, som man siger på Danglish, og så fik jeg købt mig en Strymon El Capistan efter faktisk at have set Aske bruge en. Ja. Det lød jo skønt, altså. Nu er det selvfølgelig også Aske, kan man sige, men jeg kunne også se, at han kunne nogle dejlige tricks, og... Den kan lave hole-tricket også, ikke? Og jeg synes, det er jo dejligt tape, ikke? Og jeg kan godt lide, der er modulation på. Jeg kan godt lide, når der er sådan lidt... Det lyder skide godt. Mm. Nogle gange har jeg så en Leslie-pedal på også, sådan en Neo Ventilator Mini-Vent 2. Ja. Nu har jeg lige spillet to jobs, hvor der var hammernål. Det ene var Jesper Bo med Tore, og det andet var min onkel med det der Savage Rose. Tænkte jeg, skal jeg tage en hammeren-pedal med, når der er hammernål? Nej, det skal jeg ikke. Godt, så skal vi have noget rum. Og så til den ende, der fik jeg så anbefalet. Jeg har den der gamle Wet-pedal, som Newnarper har lavet på et andet board. Og nu har jeg altså også den her Immerse, og jeg bruger egentlig kun den der WET-algoritme, som... Det er bare for at få det til at ånde lidt. Alt det der shimmer-halløj og sådan noget, det er altså ikke nødt til nu. Nej. En gang imellem, når bølgerne går højt, så kan jeg måske godt finde på at lave den der. Sådan der. Skal passe på med det, fordi der skal ikke være ret meget andet ind i lydbilledet, før man så supper helt ud af bagdøren. Ja, fuldstændig. Så er man ude af bandet nærmest. Ja, det er det. Man skal, det er mest til, når man sidder og spiller selv. Så, så er det mega fedt. Hygge mig, ikke? Ja. Men den er jo fin altså, og god og har egentlig som oftest tændt også. Ja, der er også lidt always on på den. Ja, og det er jo skønt. Hvor ven rumklangen, som jeg plejer at sige. Vis mig en musiker, der ikke kan lide rumklang. Altså, jeg elsker det, og jeg elsker delay, og jeg elsker moduleret delay. Ja. Selvfølgelig med måde, og nogle gange skal det ikke være der. Nogle gange skal det bare være tørt. Jo. Men som oftest, så er det vidunderligt, synes jeg. Min go-to amp er en Leni VC30. Ja. 2-10 combo, som er noget kineser. Hudlihud, men som jeg synes spiller rigtig godt, og nu har den som sagt lige været hos Lars Vade, som vi snakkede om, og blevet retubet og set efter og pudret og sunget godnatsang for, så nu spiller den skide godt, og så har jeg sådan et extension kabinet til med en enkelt 12'er i, så jeg har 2 10'er og en 12'er, og jeg kan have en i hver hånd, og
de er lette nok til, at man kan smide dem ind på bagsædet af en Passat klokken, vi snakker ikke om det om natten. Ikke? Ja. Så det er rigtig godt. Ja. Og det er sådan en god grundamp, som har en lyd, som man kan arbejde videre med, og som siger ja tak. Og det, den kan jeg rigtig godt lide. Med ZZ Top Jam har jeg så en Leni 50 watts top, sådan en G50H, tror jeg den hedder, ind i en gammel Softec 412'er kasse. Mm. Og det fungerer fint til det. Der er det rart at have det der skub med lukket kabinet, ikke? Til mange af de der lidt mere heftige ting. Ja. Og så har jeg et tredje setup, som er en Marshall JMP fra 1980. Ja. Forløberen for en JSM-800, som altså, det er en fantastisk amp. Den lyder simpelthen så godt direkte. Det kunne da godt. Altså det der er jo også en JMP, men JMP er jo sådan lidt en paraply af alt muligt. Ja, altså min har to indgange og ikke fire. Okay. En high og en low, vertikalt, ikke? Som de klassiske JSM-800. Ja, og jeg havde en JSM-800 med barrel, som blev stjålet et eller andet sted fra. Ja. Og det kom jeg mig aldrig helt over det tromme, så jeg var nødt til at have en JMP. Ja. Fordi, og den kan det samme, den lyder pisse godt. Og så kører jeg i low med pedaler. Ja. Og det er sådan, fordi det er også, fordi så kan jeg styre det lidt, og der er jo ikke noget fix loop i. Nej. Jeg har prøvet med fix loop og køre fire ledninger, du ved. Men, men igen, jeg er nødt til at holde det relativt simpelt, fordi ellers så står min, tekniske intellekt af. Ikke? Modtaget. Ja, så det er dit tredje setup. Men det er jo lidt tungere ting, som er rart, hvis man er nogle flere til at bære og kræver en lidt større bil og sådan noget. Ja. Så dagligdags ting, hvis jeg ligesom selv skal ud og løse en eller anden opgave, det er det der lille længe, og det spiller altså også fint. Ja, det gør det jo. Altså. Det spiller faktisk rigtig dejligt, synes jeg. Så det er min lyd. Altså så med ZZ Top Jam har jeg noget chorus, fordi det er man nødt til at have til nogle af de der 80'er numre, der er pløret ind i analog chorus. Ja. Så der har jeg sådan en lille mur ensemble king, hedder den, som faktisk lyder forbavsen godt. Ja. Og min hovedgrundlydspedal på det setup, det er en Procore Rat, som jeg er stor fan af, og som jeg hele barpladen er indspillet med en Tele Rat. Med samme, og så bare forskellige volumen på kisser. Ja. Det er en skøn pedal, synes jeg. Det er det. Det er jo også nærmest en klassiker. Ikke? Det er en klassiker, og den giver ligesom den der mur, altså, som jeg ikke rigtig måske har med det her setup, men som jeg så har der. Altså den der mur af det stortede guitar. Ja, ikke, kan man sige. Det er ikke helt det samme med en tube screamer. Det skal ligesom bare være... Og det er det med den og en lukket 412'er kasse. Ja, det er det. Så kører bussen. Den er også... Der er rimelig meget drøn i sådan en rat, hvis den er... Den er virkelig... Jeg har filterknappen næsten helt... Altså, den har filtreret næsten alle høje frekvenser ude, fordi der er simpelthen så meget... Altså, men den kan det, den kan. Yes. Den er en god one-trick pony. Så det er sådan set det. Ja, og så, fedt. Jamen, så har vi vel også været hele... Gearland rundt fra de fede guitarer her igennem... Som sagt, jeg ville gerne have haft mere med, men... Der er ikke så meget plads herinde, kan man sige. Altså, vi ved godt, hvordan en tilkaster ser ud. Ikke? Ja. Men som sagt, Roadbone-serien er stor fan af. Ja, lige præcis. Ja. Fantastisk. Yes. Jamen, så betyder det, at vi skal i gang med den mere eller mindre mystiske pind, som hedder Jam. Ja, det skal vi. Som jo går ud på, at jeg spørger dig, hvad er det, du spiller på din guitar, som du tænker, at det er din ting? Ja. Og vi snakkede en lille smule om det, inden vi gik i gang, men altså, der er jo ikke nogen regler som sådan, og det behøver ikke være noget, man... Det vil ikke engang være noget, man selv har fundet på. Nej, eller, der er jeg havde nær sagt, hvad har man selv fundet på? Ikke? Ja, altså, lige præcis. Det kan jo være nærmest umuligt efterhånden. Ja. Jeg tror, det er meget rigtigt, som jeg tror, altså Kim Sagild sagde. Jeg så jo afsnittet med Kim i går, at det der med, at man optager ting alle mulige steder fra, og så er det ting, som selvfølgelig er opfundet. Altså, vi ved alle sammen, hvordan det lyder, for eksempel. Ikke? Den kender vi også, og kender vi også, og så videre, så videre. Men man tager det, og man bruger det der, hvor man nu, som det enestående individ, man nu er, føler, at her skal det være, og sådan her skal det være. Og der altså, jeg kan sige, hvad jeg arbejder med. Jeg arbejder meget med, det kan lyde fuldstændig latterligt at sige det, men jeg arbejder meget med at få tingene til at lyde godt. Ja. Altså også... Det synes jeg i øvrigt ikke lyder latterligt, vil jeg godt lide. Nej, fordi men, det er der en rigtig god pointe i. Altså, jeg synes, jeg har opdaget, at de guitarister, jeg selv nyder mest at lytte til, det er dem, som ligesom kan spille ting, der har hørt 1000 gange før.
måske, men de spiller det bare på en måde, så det bare lyder pis godt. Ja. Altså, bare, og man tænker, okay, altså, og det er jo sådan noget mikromanagement. Det er detaljestyring, ja, det er det, så jeg arbejder ligesom med... små bitte bends, altså... I stedet for at sige... Så sige... Fordi vi har alle sammen hørt pentatonskalaen 1000 gange. Yes. Men jeg synes bare, det er mega fedt, når... Ikke bare, men... Så har jeg arbejdet rigtig meget med mine... de sidste 10 år eller sådan noget. Altså satte jeg mig ned på et tidspunkt og sagde, okay... Jeg synes, jeg er træt af, at jeg bruger så mange hammer-ovens hele tiden. Jeg vil godt have noget bedre koordination. Ja. Og så støtter jeg faktisk på Troy Grady, som du garanteret har hørt om. Det, ham kender jeg godt. Man kan sige meget om Troy Grady, men han har sat noget med sat det i system, det der med, hvordan får du din koordination op at svinge. Og der har jeg ligesom haft nogle aha-oplevelser med, altså ud fra hans oplæg også. Uden at ligesom have købt hele serien, så har jeg ligesom kunne lure. Ja. Det der med, læg dit plektor lidt ned. Ja. Men også bare sådan en ting, som at man... At man både kan... Jeg har altid været meget outside picker. Nu bliver det meget teknisk, men jo, altså okay. Men det gør ikke noget. Men man kan også... Man kan starte inden mellem to strenge med at køre ned på den nederste og op på den øverste. Så kommer der nogle flere upstroke, altså upstroke-agtige rakes ud af det, som også lyder fedt. Og det, der er i det jo, det er igen, det er de samme fem toner. Plus det løse. Mm-hmm. Men det, der ligesom gør, at man alligevel kan byde ind med noget, det er jo den frasering, man har, og den rytmik, man har. Ja. Altså... Så det er sådan noget, jeg sidder og hygger mig med, og det bliver også sådan lidt meditativt og trangsagtigt. Ja, det gør det nemlig. Klangligt, der elsker jeg, det har vi allerede været inde på. Jeg elsker at spille akkorder, som har en eller anden form for flertydighed. Ja. Altså i stedet for bare at spille... Jeg elsker en D-dur bevares, men jeg kan også godt lide... Eller... Så jeg leder altid efter de der huller, hvor kan jeg komme ind med nogle klange, som spreder det lidt ud og pynter. Mm-hmm. Og ligesom måske også kan give en eller anden form for harmonisk bredde i et nummer, hvis der er nogen, der ringer til mig og sætter mig til at spille til et eller andet, eller jeg skal lave noget selv. Jeg skal lige huske den. Det er lang tid siden. Det er meget de der forudhold. Gående bas. Og så spille blues oven på sådan noget, det kan jeg pisse godt lide. Ja. Jeg kan godt lide den der trækker lidt, hvad er det? Altså, og det giver mig sådan en bestemt form for god længsel, vil jeg sige. Eller sådan, det, noget, der skal sådan trække lidt, ikke? Så det kan jeg rigtig godt lide, og så kan jeg rigtig godt lide også at prøve at huske mig selv på at spille blødt. Fordi jeg holder så meget af at høre på guitarister, som har den der følsomhed over for at kunne lade instrumentet ånde. Mm-hmm. Og det er noget, jeg måske især har lært af Mark Knopfler, som jeg elsker højt. Ja. Selvom man måske ikke umiddelbart kan høre det. Men det der med ligesom at...
Så derfor spiller jeg også meget med plekter og fingre samtidig. Ja. Det kan jeg rigtig godt lide. Så det er sådan nogle huller, jeg prøver at finde ind i som guitarist. Og selvfølgelig kan jeg også bare pisse godt lide som alle andre og prøve at spille så hurtigt jeg overhovedet kan og trykke den af. Og det øver jeg mig også på. Ja. Men de andre ting er mindst lige så vigtige for mig. Ja. Og det skal simpelthen bare lyde godt. Det skal være frækt. Der skal være snært i det. Mm. Det er ikke altid, jeg synes, jeg opnår det, men jeg bliver så glad, når jeg gør. Ja, lige nok. Og jeg arbejder videre på det. Ja. Det stopper aldrig. Nej, det stopper nemlig aldrig. Det er det. Så... Ja. Fantastisk. Det synes jeg var et ualmindeligt godt svar på jam-spørgsmålet. Det var godt. Tak skal du have. Ja, selv. Men, Og det betyder faktisk også, at vi er nået hele vejen igennem. Så vi skal gøre det her, ja. Super hyggeligt, Martin. Ja, David, tusind tak, fordi at du havde lyst til at være med. Det var fantastisk. På, jeg synes, at det var en super dejlig oplevelse at have i sofaen. I lige måde. Rigtig mange fede ting. Godt. Så har vi jo, vi har vel egentlig en lille hængeparti, fordi vi skulle jo egentlig lave en lille, skulle vi lave en lille konkurrence. Jeg synes, jeg har altså umiddelbart en idé. Ja. Jeg ved ikke, altså jeg vil sige, hvis man kan huske, hvilken træsort skal en rigtig 58 style flying V være bygget af? Og vi skal have det helt rigtige navn. Ja. Og ikke nødvendigvis Gibsons varemærke, men det er en bestemt træsort. Lige præcis. Så kan man vinde, jeg vil faktisk sige, så kan man vinde begge de her plader. Det her, det er blues-klassikere, såsom for eksempel gamle Robert Johnson-numre og Mississippi Fred McDowell-numre og Booker White, som jeg er kæmpe fan af, med resonatorgitar, bas, trommer og dejlige Dan Hemmer på hammernål. Skønt projekt med Finn Jansen bag knapperne. Og så er der vores originals-plade her, vores plade nummer 2, samme konstellation, men med egne numre. Det er sgu ret godt, hvis jeg selv må sige det i al ydmyghed. Så det dem synes jeg, man skal researche lidt på Gibson 58 Style Flying V's. Præcis. Og vinde de her to plader. Yes. Og det foregår ved, at man skriver svaret hernede i kommentarerne et eller andet sted, og så på et givet tidspunkt... Så lodtrækker jeg en blandt de rigtige svar, som får dem der sendt med posten, eller whatever. Ja, hvad vi nu og det finder vi ud. Det må vi lige ja, det er det mindste problem. Men de, og de skal er naturligvis generet. Det er de. Yes. Det gør vi. Det er godt set, Martin. Ja. Selvfølgelig skal vi gøre det. Selvfølgelig skal vi det. Cool. Super godt, mand. Fantastisk. Super hyggeligt. Sådan der. Som altid, så håber jeg, at I synes, det var lige så fedt, som jeg synes, og at man har lyst til alle de sædvanlige ting, som at trykke på like-knapper og subscribe på kanalen og trykke på notifikationsknappen og se nogle af de andre videoer. De er gode. Ja, tusind tak. Jamen, det er de sgu. Fedt. Og dislike. Nej. Nej, hvorfor skulle man dog dislike? Ja, men det ved jeg ikke, men det findes, så det skal man lige. Ja, det kan vi. Anyways, tak for den her gang. Jeg håber, vi ses. Hej. Hej. Tak for nu.